så kunne de godt se, at der ikke var hold i det, og efter dig. Derfor blev jeg unbandet. Hvorfor? Nej, nu mister mig. Hvorfor er det altid mig, der skal køre, altså? Jeg gider ikke mere. Det var ikke mig, der kørte den dorte bil. Nej! Ej, jeg måtte ikke mere, seriøst. Seriøst. Jeg har virkelig glemt det i et kort øjeblik. Jeg vil fucking slå, seriøst. Jeg kan ikke mere. Kan vi lige jeg landte lige rigtig blødt dernede. Hvad fanden laver du? Jeg landte rigtig blødt. Det er okay, der er styr. Jeg hoppede ikke ud, mand. Jeg står og slår. Er du blind eller sådan noget? Det var dig, der fik første ramt ned på autohjørnet, mand. Du skal ikke anholde mig, du skal slet ikke røre ved mig, okay? Prøv at, Pas nu på. Jeg må lige se betjenten der, hvor han står sgu og slås. Hvad? Hvad fanden sker der? Ej, det er lidt sødt det der. Hvad fuck har taget dine sko? Find min sko! Og flækker de sådan, ja, dårlig tech i den, så... Der går der lige en uge eller to. Nå! Hello there! Jeg går derind, ikke? Jamen, Det er klart. Ja. Ah, jeg mistede den ikke! Oh my god. Hvad fuck laver du? Jeg mistede et dæk. Og så mistede jeg herredømmet. Ej. Perfekt. Super, ses. Nope. Hvad?